der en god vinkelbørge. Det er ikke noget ved siden til. Det er fronten. Så er det nok. Ja, klokken er næsten 10, men vi har simpelthen så mange oplysninger, så nu starter vi før tid i dag. Det er for at få stress på tirsdag. Er det sidste chance for at tilmelde sig klubfesten? Og det ser meget positivt ud. Hvis det fortsætter, så sætter vi deltagerrekord. Så det er jo meget rart. Det er nemlig rigtigt. Så hvis I har lyst til at komme med til fest på næste lørdag, så er det hjem og tilmelde. Hej. Oh, come on.
Jeg skal bare se, at jeg ikke har det rigtigt. Se, der står på 0. Yes. Vi skal have den lemme. Ja. Hatte, hvad skete der? Ja, yeah, de damer! Thank you.